I dag skal vi kigge lidt nærmere på den 12,3 tommers infotainmentskærm i Toyota BZ4X og Solterra fra Subaru, efter den er blevet opdateret i 2024. Ja, altså selve skærmen, den sidder det helt rigtige sted, den er højt oppe. Man kunne måske godt have brugt lidt mere, der er sådan noget af en kant rundt om der, så den kunne i virkeligheden have været lidt større. Den er ikke centreret eller justeret i forhold til føreren, den er virkelig 90 grader på bilens køreretning. Det er den. Det er lige før, det er svært at nå tingene over på højre side af skærmen. Det er faktisk rigtigt, jeg skal sådan næsten strække mig her. Ja. Men altså, det er en pæn skærm. Den er forholdsvis simpelt opbygget. Herover der har vi nogle forskellige menupunkter, og herover der er der information om opladning, hvis det er i et udstyrsniveau, som har det. Og dens connectivity derhen af, og vi kan se, der er også en telefon, der er connected her. Det man ikke kan se, det er, at den der og den der, det er rent faktisk knapper. Her der kommer vi ind, hvor vi kan administrere de telefoner, der er tilkoblet. Lige nu der er det den her, og man kan vælge, om en anden telefon skal bruge medierne, og, eller streame medierne, eller den ene eller den anden vej rundt. Hvilken ringetone og lydstyrken på ringetonerne, beskedtoner, hvordan den skal sortere kontakterne. Man kan få den til at læse sms'erne op. Og der er noget synkronisering af kontakter. Hvis man tilføjer en ny på sin telefon, så kommer det automatisk ind på. Den kan også vise billederne. Det er så fint. Ind i den her menu, der handler det om uret. Og der viser man formatet af det, og om den skal indstille det automatisk, og det vil man som regel gerne have. Nu vi hoppet, det var i virkeligheden genvej dybt ind i nogle andre menuer, det er det så vi går lige tilbage til navigationen, hvor vi var. Der er ikke nogen anden hjemmeskærm, altså, så man må vælge, hvilken de her, man synes, man vil have op. Og jeg forestiller mig, at det normale vil være navigationen her. Man kan søge ved at stemme, aktivere, navigere til Paris. Hvor vil du gerne hen? Paris. Jeg fandt et resultat. Der er Paris om 1023 kilometer. Det lyder godt. Rutevejledningen starter nu. Og det er sjovt, det er en anden dame, der sidder over i den højre side af bilen. Ja. Og som der kan guide os til Paris. Og hun er sådan lidt fra Jylland eller noget. Ja, og heroppe, der kan man så se, at vi kan nok ikke nå derned på de 50% batteri, vi har nu. Den tilføjer ikke selv ladestops eller opladningspunkter, men man kan få den til det ved at trykke her. Så regner den ud, hvor vi skal stoppe. Det tager lidt tid, det er jo en lang tur sådan til Paris. Der skal nok stoppes et par gange, trods alt. Ja. Sådan. 5 ladestops, inden vi ankommer. Man kan ikke få vist, hvor mange procent den har ved de forskellige ladestops, men i det mindste så kan den lægge dem ind. Man kan se, hvad det er for nogen her. Og hvornår og man ankommer. Efter hvor lang tid. Men ellers er det lidt sparsomt med informationer. Så man kan aktivere stemmestyringen eller slukke for den. Ja, det er den samme knap hele det derop. Ja. Og zoome ind og ud på kortet. Ja. Få zoomet ud. 2D-visning. Og retvist mod nord, ja. Vi kan afslutte navigationen her. Og inde i de tre prikker får vi så alle muligheder. Lidt forskellige fonttyper her. Mm-hmm. Man kan få valgt og få vist forskellige point of interests. Og reagere. Vi kan også have forskellige kortvisninger, hvor den tilføjer rutespor og fartkamera. Man kan vise sådan en stor cirkel omkring rækkevidden på kortet, ud fra det batteriniveau, bilen har i øjeblikket. Så kan man vælge at slå kortet fra ved at vælge kompas.
visningen. Så kan man bare se, hvilken retning man kører. Ja, og den her feature, den er super fed. Man kan simpelthen få vejrkort, hvor at den henter vejrdata ned. Og så kan man se, at... Prøv at vente et øjeblik, inden du gør mere. Den skal lige hente data. Her kan vi se, at det begynder at komme. Nå, man se. Desværre så kan man ikke se, hvilken vej det flytter sig. Men nu blæser det oftest fra vest. Ja. Så må ikke det her regn, det snart kommer ind over resten af Danmark. Det er altså en super fed feature, det og, det, fed. Og det gælder hele Europa. Så fed feature. Ja. Nå. Men det var vel sådan rimeligvis navigationen. Man kan også trykke på det der ikon, hvis man i stedet for vil taste en adresse ind. Den husker, hvor man sidst har været. Og der er selvfølgelig også favoritter, man kan have liggende. Skal vi tilbage igen? De seneste ture kan man se. Man kan faktisk planlægge ture, som der kommer fra en smartphone, hvis man har appen. Så ligger de her allerede forberedt til, når man skal ud og køre. Man kan have favoritter. Lad os prøve, hvis vi i stedet for har tastet noget ind her. Vi vil stadig gerne til Paris. Ile-de-France, ja tak, for eksempel. Det ser rigtigt ud. Det fungerer nogenlunde på samme måde. Ja. Og vi kan se, hvordan vejret er i Paris her. Ja. Og destinationen der. Færdselsregler. Så kan vi se, i Tyskland, så må man køre 100 ud på landevejene. Ja. Kan man ikke... Promillegrænsen og Belgi. Nej, hvor fint. Ja, alle de lande, man rent faktisk skal igennem, de ligger her. Miljøzoner. Og miljøzoner. Grønt markat på krævet. Okay. Det er også rigtig fint. Så har man det hele her. Ja. Man kan vælge, hvis man vil køre en anden tur. For eksempel den korteste rute. Det vil jeg nok anbefale, man ikke gør, medmindre man har ualmindelig god tid. Nej. Så kommer man ned ad de mindste landeveje hele vejen. Ja, og grusstier, og hvad ved jeg. Men det kunne garanteret være en flot tur. Det kunne være et tema for en udflugt i virkeligheden. Ja, altså for det. En tur. Og tvinge sig selv til at kunne køre med den. Ja. Nå, men spændende. Der er muligheder. Ja. Og var det navigation? Det var det. Ja, altså hastigheden er absolut okay. Ja. Det der tager tid er, hvis man skal hente et eller andet helt nyt over dataforbindelsen. Men sådan... Generelt så er den meget responsiv. Altså baggrundskortet her, det fungerer super godt altså. Ja. Nå, vi kører videre til det næste menu, som er musikmenu. Og her kan man vælge kilder. Hvis vi vælger DAB for eksempel. Så kører det, og man har en liste over kanaler her. Valgt ind, og man kan simpelthen vælge at få vist albumkunst på det, man hører. Det er så flot. Ja. Og spole 10 sekunder frem og tilbage. Så den er simpelthen en buffer, den er simpelthen gemt radioprogrammet, hvis der var noget, man ikke lige hørte. Ja, så kan man lige køre lidt tilbage, og så gå tilbage til live. Det er en fed feature. Ja, man kan indstille den som en favorit her. Og her, der er der en equalizer. Hvor man kan sætte treble, mellem og bas. Og så kan man selvfølgelig sige, at lyden skal kun komme ud over i venstre bagerste side. For eksempel. Ja. Det er også fint. Her der kan man få, hvis ikke der er plads til at skrive det hele derinde, så kan man få hele teksten. Altså nummer og album. Mm. Der. Ja. Ja. Og man kan manuelt tune den. Det er også fint. Der er til serviceprogrammer, der hen af. Hvad det ene er. Ja. Og det er vel det. Det tror jeg, det er. Og jo, så er der selvfølgelig FM. God gammel FM, ja. Eller man kan streame fra sin telefon. Ja. Og herover det er altid det samme i den her lille menu der. Ja. Hvis vi så kører videre til telefonmenuen, kan man se de seneste opkald. Kontakter kan man gå ind i her. Man kan få vist et manuelt tastatur. Beskeder, som vi også har set, man kan få læst op. Ja.
Man kan til og med ændre kontakter, tilføje kontakter. Mm. Og så ligger der skabeloner, så man lige hurtigt kan fortælle, at jeg er forsinket, jeg kommer snart osv. Ja, der er mange af dem. Jeg glæder mig, jeg sidder fast i trafikken. Jeg kan ikke tale lige nu. Du er fantastisk. Har du brug for noget? Laughing out loud. Yes, sir. Ja. Det var meget sjov feature. Ja. Skal lige se her. Ja. Det var det, ikke? Jo. Så kommer vi til bilens indstillinger. Med de her fire menuer rejseinfo. Her får man vist en graf over, hvor mange kilowatt-timer man har brugt per 100 kilometer. Det er lidt spøjst, fordi altså, man kan vel for pokker bruge mere end 40, men den har ligesom en top, der viser 40. Ja. Og den viser ikke nogen regeneration. Nej, det skulle jo så være nedad, være den anden vej, ikke? Ja. Ja, så det er ikke sådan verdens mest brugbare menu, når det kommer til stykket. Nej, det er det altså ikke. Og se, hvordan den ligesom forringer bogstaver og tal og har et hav af forskellige tekststørrelser. Ja. Nå, men det er der. Så ja. Er der opladningsskema, hvor man simpelthen kan tilføje et skema for, hvornår bilen den skal lade. Hvis man altid sætter den til strøm, så kan man sætte til at starte på et angivet tidspunkt. Start og stop efter angivne tidspunkter. Og i øvrigt sætte gentagelse ind, så ikke man skal teste det samme igen for alle ugens dage, hvis det er det, man gerne vil. Det er fint. Ja. Biladvarsler. Det er en liste over beskeder, som der måtte være genereret af systemet. Der var ikke nogen. Og så kan vi gå i tilpas. Og det er så her, man får alle de her mere almindelige bilindstillinger omkring lyset. Så her bliver det virkelig en sjov smalt tekst. Det er næsten ikke til at læse. Altså. Følsomhed for automatisk tænding. Så kan man vælge, at det skal være mørkt, mørkere, normalt, lyst, lysere. Det er, der er mange muligheder. Ja. Timer for automatisk slukning af det indvendige lys, så når man forlader bilen, hvor lang tid skal der stadigvæk være lys i bilen. Mm-hmm. Dørkontrol. Dørene låses automatisk ved fart. Ja. Så. Skift til parkering. Ja. Der kan man få døren til at åbne igen, lige så snart man trykker på parkeringsknappen. Ja. Trådløs elektronisk nøgle. To-tryksoplåsning. Ja. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Om det vil, at man skal trykke to gange for at låse op? Sådan, så man ikke uforvarende kommer til at låse op. Ja, okay. Ja. Låse op alle døre, eller det kun er førersiden. Ja, så alle andre døre bliver forbliver låst. Ja. Ja. Okay. Ind- og udstigning. Sædeforskydning, det er det her med, at sædet automatisk kører tilbage og frem igen, når man kommer ind. Eller kun lidt. Okay. Eller slet ikke. Nej. Ja. Oplader. Og her kan man altså begrænse, hvor meget strøm man vil have, den skal bruge. Det kan faktisk være brugbart, hvis man nu for eksempel har solceller derhjemme, og at man kun har en vis mængde strøm, man kan levere ud til anlægget, så kan man begrænse. Simpelthen sætte den ned, sådan, så den ikke tager fra gridet, fra nettet, sådan, så man kun bruger det, der er fra solcellerne. Det havde måske været lidt mere brugervenligt at vise det i kilowatt i stedet for ampere, så man skal lige være lidt kyndig i at regne det op. Ja, det skal man. Ja. Så der er en ladegrænse, om man vil lade den fuldt op. 90-80, typisk lader man jo sådan nogle lithium-ion-batterier til 80%. Ja, så det vil være den almindelige indstilling. Ja. Men nu er det en lånebil, så vi har den bare til at stå på fuld. Og strømstyrke. Nå, her kan man så faktisk vælge, men det er så ved DC-ladning, det er ikke ved hjemmeladning. Nej. Hvis man af en eller anden mærkelig grund vil sætte den ned i hastighed. Det ved jeg ikke, hvornår man nogensinde vil. Nej, det har jeg også svært ved at forestille mig, at man vil. Ja. Men okay. Klima. Skal den simpelthen automatisk, hvad står der, AC-tilstand ved auto? Nå, det er, når man bruger auto til simpelthen at afrime bilen og så videre. Så må den godt bruge aircondition til det. Ja, præcis. Ja. Og så er der en effektiv ventilation. Ja tak, det må gerne være effektivt. Det er så fint. Redskaber. Ja. Adapt cruise control. Nå. Jeg tror simpelthen, det er, om man har den adaptive cruise control til eller fra. Bilens forslag. Hvad siger du? Må den gerne foreslå ting og sager? Ja, okay. Godt så. Og det kan man så gøre kun, når bilen er stoppet, eller lade være med det. Nå, det var altså det var de muligheder, der var. Så har vi den der, hvor man tænker, her kommer alle appsene. Ja, ja.
Det gør de så også. Der er en webbrowser, som kræver, at man lige har noget wifi-forbindelse. Og det kan man jo så slå til. Man kan selvfølgelig dele sit wifi fra telefonen. Ja. Så kan man sidde og browse der i stedet for på telefonen. Ja. Og det er jo sådan set meget smart. Og her der har jeg notifikationer, hvis det er, at bilen vil fortælle. Det er der stadigvæk ikke nogen af. Nej. Et eller andet. Så kommer vi til indstillinger. Ja. Og her der har vi så profilerne. Man kan lave forskellige profiler. Hmm. Og personlig information. Lige nu der kan man kun nulstille den. Ja. Men ellers, til systemstandarder. Ja. Så kan vi se, hvad for nogle enheder, der har været koblet på, eller der er parret med bilen. Den mulighed havde vi også heroppe under telefon. Ja. Og generelt tilgængelighed, begrænse animationen, tastelyd, kan man slå til, hvis man synes, det er dejligt. Ja, hvis man synes, den skal sige bip. Nej, det synes man ikke, den skal. Det må du gerne slå fra igen. Trykker på skærmen. Dato. Det var det, vi havde en genvej til heroppe, som vi så på tidligere. Ja. Tastaturet, hvis ikke man vil have, at folk de skal kunne se, hvad man har søgt på, før kan man fjerne historikken, og man kan ændre sprog. Man kan også få den til at indstille det automatisk sprog, alt efter hvor bilen befinder sig. Det er da sådan set lidt blæret. Men omvendt er jeg måske lidt tvivl om, jeg har lyst til, at den taler spansk, når hvis jeg kører til Spanien. Det er ikke sikker på, jeg. Nej. Jeg bliver ikke spansk kyndig bare for det. Når der er til. Nej. Er der står baseret på regional position? Ja, det må da være det betyder. Ja. Skulle man tro. Ja. Nå, wifi, det har vi været i. Det kunne man. Skal jeg lige prøve at slå det til? Jamen, så beder den bare om, hvilket netværk man vil gå på. Ja, så skal man have lavet et hotspot, for eksempel på sin telefon. Ja. Eller hvis man holder hjemme i carporten, kan den logge på husets wifi. Ja. Så kan man sidde ude i carporten i nærheden af sit hotspot og hygge sig. Ja. Nå, man kan også lade være. Det kan man. Skærm? Den kan man, hvis man overhovedet vil have den. Og tændt. Hvad gør man så? Man tænder der bare for den igen. Men det kan faktisk være en god ting, hvis man lige skal puste den. Nå, ja, så man kan se, hvor fedt den er. Eller hvis man synes, den lyser for meget om aftenen, ja, slukker for den. Men det er der jo. Der er jo faktisk en automatisk indstilling, hvor den selv skruer op og ned for lyset i forhold til dag og nat. Det er rigtig fint. Så er der kamera, hvor man også kan ændre lidt på kontrast og lysstyrke. Nå, det er så, du kan se hernede, hvordan farverne ser ud. Det er simpelthen bare et prøvebillede. Det er et prøvebillede, ja. Ja. Aha, okay. Fint. Nå, men jeg synes faktisk, at lige midten det er bedst. Det er bedst, ja. Godt så. Mm. Så er vi nået til lyd og medier. Automatisk udligning af lyd, ja, den tilpasser lyd efter kørehastighed. Det er en rigtig fin indstilling, som de fleste biler også har. Ja. Og navigationslyd, systemlyd. Må den godt stadigvæk komme med navigationslyd, selvom man har et telefonopkald? Mm. Det er fint, at man rent faktisk kan vælge, om det skal være aktivt eller ej. Ja. Adaptiv lydstyrke til vejledning bliver automatisk skruet op, når du kører på motorvej. Ja, det er også fint. Og lyd for førerassistent. Ja. Mm. Media. Vis billede af omslag. Det har vi set. Det fungerede. Det må den også godt. Ja. Og så kan man gå ind i de forskellige. Her kan man vælge indstillinger for FM. Om der skal være trafikmeldinger på FM, tekst på FM, internetradio. Det kræver så lige selvfølgelig en internetforbindelse, så skal man lige være på noget wifi igen. Ja. Og igen, det er de indstillinger, der er her. Og DAB, der kan man også vælge at få trafikmeldinger, det er slået fra her. Servicenyheder. Hvad det så end er. Ja. Alternativ frekvens og Dias Show radiotekst. Ja. Godt. Så er vi kommet til navigationen. Vejledning med landegrænser, det så vi også, da vi var inde i navigationen. Ja, der så. Og vis vejklasse. Hvad er det? Alt. Vi vil gerne vide så alt om vejklasse. Så den fortæller, hvad det er for en type vej, man kører på. Ja. Ja. Vis forløb af trafikprop, det er også rart. Det er rigtig fint. Altså, hvor lang tid skal jeg forvente, at det her stadigvæk står på? Ja. Vis områder med fri trafik. Fri trafik.
Ja, det vil vi da gerne have. Ja. Og advarsel om trafikhændelser, det er også rigtig fint, at man kan det. Forslag til parkering på vejen, det må den da også sådan set gerne foreslå. Ja. Kortsproget, det er også regionsbaseret. Aha. Rute. Undgå trafik. Der kan man simpelthen få den til at gøre det automatisk. Eller man kan få en vejledning til det. Ja, og om den vil anbefale, at man kører en anden rute. Det, det er også tror jeg, jeg vil foretrække den. Og forslag til ladestationer. Vejviser. Kort over vejkryds kan man simpelthen også få. Når man kører ind i et vejkryds, så kan den vise, hvad for nogle baner der er, tænker jeg. Ja, og automatisk zoome ind og ud. Det er også fint, når man kommer tættere på et sted, hvor man skal dreje, så zoomer den ind på kortet. Ja. Gadenavne. Værvarsel. Trafik. Kortopdateringer. Så kan man se, hvis man går helt tæt på, hvad det er for en version, man har. Problem med kortopdatering. Kontakt din forhandler. Aha. Okay. Jeg tror, tanken var, at det skulle, man skulle kunne køre det OTA over the air her. Men det, men det er en 24 version 2, så det er nok noget af det seneste, der er i den her pressebil. Det tror jeg. Hov, det var da, vi lige var. Ja. Andet? Slet seneste destinationer. Uha, det er vist, folk skal vide, hvor man har været henne. Ja. Den har kun én favorit. Ja. Det har den. Position, retning. Nå. Ja, så kommer man sådan direkte ind i navigation. Og så og selvfølgelig lige lidt ophavsret. Så kan man se, det er TomTom, der leverer navigationen. Ja. Stemme og søgning. Mikrofonknappen er aktiveret. Det er den, der er i rattet her. Ja. Stemmevejledning er aktiv. Stemmestyring. Så man kan reagere på visse beskeder fra systemet. Så kører vi videre ned i bilindstillinger her. Og det, og det er dem, vi har. Der har vi faktisk været allerede. Det er dem, vi allerede har set. Ja. Forhandlerinfo. Tilføj forhandler. Ja. Info og sikkerhed. Kan man simpelthen give bilen et andet navn? Ja, det kan man. Give bilen sit helt eget navn. Hvis den skal hedde Elsa eller noget, ikke? Jo, det er jo det. Du må godt bruge placeringsdata, det kan man så også slå fra. Bruge stemmedata. Ja. Og en sikkerhedslås. Softwareopdatering. Opdateringsmeddelelse. Uha, der kan man læse rigtig meget. Ja. Var det tilpasningen? Jo, det var faktisk det. Det er faktisk det. Det er forholdsvis begrænset. Det er ikke nogen dybe menuer, der er i den her bil. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Men der er det, man skal bruge, og der er nogle fede ting, som for eksempel den der værvisning, som vi viste før. Ikke? Ja. Og det, der så er, fungerer godt. Og i øvrigt er lydanlægget også ret godt. Det afhænger jo så af, hvilken version af bilen, man har købt. Ja. Men en af grundene til, at der heller ikke er så meget inde i skærmen, er jo, at der er rigtig mange funktioner, der er lagt ud i knapper i den her bil. Mm. Men det var sådan set vores gennemgang. Alt i alt et minimalt, men velfungerende infotainment-system i Toyota BZ4X og Subaru Solterra. Hvis det er, at vi siger noget vrøvl om den her skærm, og hvis vi er helt forkert på den, eller du kender den, og der er nogle andre funktioner, som du gerne vil tilføje, så skriv endelig en kommentar nede i feltet nede under. Tak fordi du så med.